Hej og velkommen til Unisports Web TV, hvor alt kan ske. Og i dag der er jeg tilbage med profilen, hvor min gæst det er en mand, der har et i fodboldkredse nærmest royalt efternavn. Det er ingen ringer end Danmarksmesteren Andreas Laudrup fra FC Nordsjælland. Ham skal jeg snakke lidt med. Vi skal høre, hvad støvler han spiller i. Naturligvis se, hvor hårdt han sparker. Og så kan du også høre, hvorfor han spiller med benskinner, der nærmest er i børnestørrelse. Byd rigtig velkommen til ham, og velkommen til Unisport Web TV Profilen. Vi er her med Andreas Laudrup. Det bliver skide hyggeligt. Kan du ikke sige, hvad du er, og hvad vi skal lave? Jo, Andreas Laudrup, og vi skal snakke lidt om støvler. Og så skal jeg ud og slå bjælleren i en fartest. Andreas, velkommen til. Det er rigtig fedt, du gider at kigge forbi. Hvordan er det gået her med sæsonstarten, nu I er kommet i gang? Jamen, jeg synes, de sidste par kampe, der har vi fået to vigtige sejre. Ligger fint med i toppen og bliver ved med at udvikle os som hold. Og det går i den rigtige retning, så... Så det er dejligt at få trøstningsfuldt. Ja, og du har fået gang i stængerne også efter en velfortjent sommerpause alene. Ja, det var dejligt at komme i gang igen. Ja. Man ligger lidt stille, og så er det dejligt at røre bolden igen. Mm-hmm. Nu er du her for hovedsageligt at snakke om det, vi nørder rigtig meget, nemlig støvler og gear. Og lad mig starte med at høre, hvad spiller du egentlig i af fodboldstøvler? Jamen, det er Vapor. Jeg har gjort det et par år nu. Ja. Og følger glædeligt med i udviklingen, og specielt den nyeste model, det er en klassestøvle. Jeg skal lige se den her engang. Klassestøvlen her. Hvad siger du til den nye Vapor 8? Jamen, jeg var meget, meget glad for, da mangoen kom frem. Ja. Jeg synes, at overdelen var super, super blød, og touchet med bolden var fantastisk. Og det, jeg er mest glad for, det er, at den ikke skulle spilles til. Ja. Ligesom den gamle model, der skulle man have den i ovnen og i varmt vand. Og, ja, helt vildt. Og der synes jeg, at den nye, den er fantastisk. Mm. Så den er jeg utrolig glad for. Så det er ikke en støvle, du regner med at drible ud af lige med det samme? Nej, bestemt ikke. Den holder jeg fast ved. Ja. Nu har du tidligere spillet i, dengang du spillede i Vedbæk Søllerød Vedbæk her, og i Lyngby, der spillede du i Adidas, i FL60 Plus og Predator Absolute. Og så har du været i Mercurial efterfølgende. Hvad er sådan den bedste fodboldstøvle, du nogensinde har spillet i? Jamen, for at være helt ærlig, så synes jeg faktisk, den nye model her, det er faktisk den bedste model. Jeg synes ikke, jeg har haft nogen problemer med hælen eller vabler. Og så synes jeg også bare, fedtet er super godt i den, og meget, meget behageligt, og sparker godt, dribler godt. Så det er en klassestøvle, synes jeg. Ja. Hvad med de tidligere Mercurial-modeller? Hvad du synes om dem med 4, 5 og Superfly? Jamen, jeg synes, altså, det man kan sige med dem, det er, at den sidder utroligt tæt på foden, og det er noget, jeg vægter meget højt. Man kan sige, at de tidligere modeller, de var lidt stive, og man skulle bruge lidt tid på at spille dem til. Ja. Og det kan man sige, det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, at man skal bruge en uge eller to, eller måske mere, for at de er helt super. Men jeg har altid været glad for dem, og jeg synes, at det med, at den sidder så tæt på foden, har synes jeg bare kanon. Ja. Nu har du to hovedsageligt hvide støvler stående her. Hvor meget betyder farven på en fodboldstøvle egentlig for dig? Jamen, jeg er måske lidt mere den gammeldags type. Jeg kan godt lide de sorte og sorte, helt sorte, men jeg vil sige, hvid, det er også en kanonfarve. Ja. Alt det der med lyserødt og mangofarven, det var måske ikke lige... Og lige spidsen også i dig, eller hvad? Ja, det var måske lidt for fræk til mig, men så er det godt, at andre spillere som Villadsen kan spille i den. Han er i hvert fald ikke, han er ikke bleg for at rykke den mangofarve i hvert fald. Nej, det må man sige. Og så har du den hvide her, den har jo så den har jo lige lidt af, at I spiller på kunst. Hvordan går sådan en Vapor til til jeres kunstnersbane? Jamen, jeg synes ikke, der har været nogen problemer. Vores kunst er jo ikke ligesom det, man regner med, de gamle... Med bilæggummi? Nej, det er med kork og føles lidt mere som jord. Ja. Man kan også sige, at den er blevet lidt brun i det nu. men der synes jeg faktisk, det fungerer meget godt. Ja. Nå, Andreas, det er jo snart ved at blive tradition, at der også kommer en udfordring til profilen i Stolpestang, eller Strodalen, som vi kalder det oppe af jer. Yes. Det skal du selvfølgelig også have. Er du frisk? Altid. Hvad siger vi? 10 armdrejer til taberen? Jamen, det er en aftale. Ja, du er nok rimelig home safe. Vil du starte? Ja. Altid.
der sparker så hårdt, at målet går i stykker. Er det alligevel aluminium? Så tager jeg rematch i FIFA. Altså, nu er det sjovt, skal til at i gang, og det vi lever for fodbolden. Vi skal ud på banen, du skal spille en kamp. Hvordan forbereder du dig til den sådan mentalt? Har du nogle rutiner? Ja, altså når det er på hjemmebane, så plejer jeg altid at gå en formiddagstur, inden vi skal mødes. Få spist noget god mad, noget sportsmad, så man er klar til kamp. Ja. Og ellers bare gå og hygge mig lidt, få tankerne lidt andre steder end fodbold. Mm. Og så kan man sige, når kampen kommer tættere og tættere på, jamen det er jo festdag for alle fodboldspillere, det er, når man skal spille kamp. Det er jo det, man går og venter på hver gang. Ja. Så kan man godt mærke, at kroppen begynder at spænde lidt, og man glæder sig bare til, at det hele kommer i gang. Mm. Men ellers har jeg ikke rigtig nogen ritualer udover at gå en tur og nyde det gode vejr, når det nu er der. Ikke? Ja. Men udover det har jeg altså ikke noget. Så det er ikke noget med, at du skal høre noget bestemt musik, eller binde venstre støvle først, eller noget den tur? Nej, altså vi hører selvfølgelig musik i omklædningsrummet, og får sat en god stemning der. Men at binde højre støvle først og alt det der, det er mere, når jeg kommer ud på banen, så kan jeg godt lide at tage en bold, og så lige stå og jonglere lidt, inden den rigtige opvarmning går i gang. Ja, lige at få følingen og det hele. Ja, præcis. Nu, lige inden I går ud til banen, der får du jo dit udstyr på. Er der noget specielt udstyr, du bruger til kampen? Bruger du baselæger, nogle specielle sokker eller lignende? Jamen, jeg har nogle sokker, som er ultra tynde. Ja, i og med, at jeg også godt kan lide, at støvlen sidder stramt til. Ja. Så går jeg efter at få nogle strømper, som ikke fylder så meget. Mm. Så jeg klipper også mine kampstrømper. Okay. I og med, at jeg synes, at det er lidt mere behageligt at have en tynd strømpe på, som ikke fylder så meget ned i støvlen. Og så kan jeg også altid lige gå et halvt nummer mindre ned i støvlen. Så du får det der helt, helt præcis fedt? Jo, præcis. Ja, fedt. Hvad med benskinner og sådan noget? Bruger du nogle specielle... skinner, eller er det bare de gamle pølsebakker fra Select? Nej, men det er også fra Nike selvfølgelig. Ja. Så små som muligt. Ja. Jeg tror, at jeg bruger børnestørrelser i det. Okay. Jamen, det er lidt det samme med, at det er det, der sidder bedst, og det ikke fylder så meget. Mm. Og jeg træner også uden skinner, så jeg kan godt lide, at det føles som det plejer. Ja. At man ikke en dag spiller uden skinner, og så den anden dag skal man spille med skinner, der... og så har ankelstøvler på. Ja. Så altså, det er lidt det samme som støvlerne, at feelingen skal være super. Ja. Hvordan slapper du af, når du kommer hjem? Altså, adrenalin pumper vel rundt i kroppen? Jo, men det er jo selvfølgelig svært. Altså, når man har spillet en kamp, og der har været gang i den, og adrenalinen pumper, som du siger, jamen, så er det jo svært at bare hoppe hjem i seng. Så som regel, så jeg plejer at sidde og se lidt fjernsyn, hoppe i en ismaskine, en game ready, for ligesom at, hvis man har fået nogle skavanker, jamen, få kølet det ned og restituere til træningen dagen efter. Mm. Så kan det være noget FIFA, hvis det er det, men der plejer også altid at få adrenalinen op, så det er ikke altid det bedste at gøre efter en kamp. Nå, okay. Men ellers så sidde og slappe lidt af. Nogle gange sidde og tænke lidt på, hvordan kampen gik, men andre gange også bare lukke det hele dag og så bare hygge sig. Ja, så nogle gange kan der godt være for meget fodbold på en dag, simpelthen. Ja, altså man skal også passe på, at man ikke tænker de samme tanker hele tiden. Det kan både være positivt og negativt, men prøv at holde det lidt adskilt, så det ikke kun er fodbold. Ja. En anden ting, det er... Nu hører vi lidt om, hvad man laver, når man ikke er på fodboldbanen. Men der er vel også en speciel stemning i omklædningsrummet ude i klubben. Hvad kører der sådan nogle specielle pranks? Har du lavet noget med dine holdkammerater? Eller blevet lavet noget på selv, måske? Jamen, der bliver lavet meget. Man kan sige, at den, jeg plejer at lave mest, det er når de unge er i badet, at når de står og vasker hår, så bliver vi ved med at proppe shampoo i hovedet på dem. Det synes jeg er meget sjovt, men det er ikke så sjovt for dem. Men der er blevet lavet utrolig mange. Altså, jeg kan huske, da Morten Carlsen spillede
hos os i Farum, der spillede han altid med hjelmen. Og ja. Der kan jeg huske, at det var så ikke mig, der havde ideen eller fik udført den, men jeg var med i den. hvor han ikke kunne finde sin hjelm, og så lå den i fryseren. Og der var proppet vand i posen, så der var en isklump, der, hvor at hatten lå inde i midten, så den kunne han selvfølgelig ikke træne med. Men ellers, nu har vi jo Mr. Sunshine i Villadsen, ja. Har også fået broderet et par ting på sine støvler. Han får vel lidt røg, ikke? Jo, altså det er jo en vandrepokal ude hos os, at vi går og jubler lidt med hans støvler, når han har fået skrevet noget på den. Så altså, det er jo meget sjovt. Ja. Andreas, nu nævner du, at du spiller FIFA, og vi har det lige her. Er du klar? Jeg skal i hvert fald have en rematch fra Stolpe dernede, så jeg er altid klar. Så du kører med Real Madrid, yes. Din gamle klub. Jeg kører med Bayern München. Game on. Det er en aftale. God kamp. Nej, det sker ikke. Nej, det gør ikke. Jeg ryger chip ind af det hele. Nej, det sker. For det der! Vi snakker om, du har dommeren med. Nej, der er fejl. Fix! Nej! Tak for det. God og lige gang. To dumme. Vi skal have en rematch. Andreas, du kommer jo ud af en familie, der lever og under for fodbold, og hvor naturligt var det egentlig for dig sådan at blive fodboldspiller? Jamen altså, alle mine venner spillede det, og det var ligesom, da vi flyttede til Danmark, jamen, der var det ikke måde at møde nye mennesker på. Ja. Så det var jo naturligt på den måde, ligesom mange andre spillere af fodbold, at den vej får man også mange gode venner, og ja, for barnsben, jamen der er altid nyt at spille fodbold og lege med en bold generelt bare. Det var ikke med dukker og alt det der. Det var mere med en bold. Det var stort set det eneste, jeg skulle bruge. Så det var en naturlig del, ligesom så mange andre unge. Så det var med andre ord lidt fodbolden, der valgte dig, som jeg hørte? Ja, det er det. Ja. Nu har du også været i Madrid et år, da din far var træner dernede, og spillet for deres ungdomshold. Hvordan var det at komme til Real Madrid og hedde Laudrup til efternavn? Jamen det er altså, det var fantastisk. Man kan sige, det med efternavnet, det betød ikke alverden for dem eller for mig. Det var jo bare utroligt stort at få lov til at spille der. Jeg kan huske, da jeg skulle til prøvetræning der troede jeg ligesom, at det var over et par dage, jeg skulle være der og ligesom vise mig frem. Og allerede efter første træning, der fik jeg at vide, at dagen efter skulle jeg har pakket mine ting og min tandbørst, og det forstod jeg ikke så meget af. Men det viste sig så, at vi skulle på træningslejr. Okay. Og at da jeg så kom hjem, kunne jeg ikke et ord spansk. Jo. Så der var det mine forældre, der skulle hjælpe mig med at snakke med trænerne. Ja. Og der sagde de ligesom, at jamen, jeg var blevet indlemmet i truppen, og vi skulle rejse på træningslejr dagen efter i 9 dage. Ja. Så det var en kæmpe oplevelse, og jeg lærte utrolig meget i den tid, jeg var der. Nu har du så også kunne sidde og skæve en lille smule til vores sparkehastighedsliste her. Og vi skal også have dig på den jo, meget naturligt. Hvor tror du ender henne på den? Man kan sige, sparkestyrken eller hastigheden er måske ikke min stærke side, men hvis jeg kunne komme over Bjelland, så ville jeg blive meget glad. Ja. Der er måske lidt langt op til Sunshine Villadsen, men men Bjelland, det vil være stort. Så Bjelland er målet i første omgang? Ja, det så kan man jo altid se på top 5 bagefter det. Jo, præcis. Skal vi ikke ud og se på det? Det synes jeg. Altid også. We'll be right back.
Nå, Andreas, vi er tilbage fra at have sparket. Du sidder lidt med et skævt smil på læben, kan jeg se. Hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det gik fint. Ja. Så jeg håber bare, at jeg når Bjelland og kommer over ham i hvert fald, og så i top 8. Og det kan jeg lige så godt sige med sammen. Det gjorde du jo. Du slog ham faktisk med en enkelt kilometer i timen. Du sparker 103 kilometer i timen, så tillykke med det. Jo, tak. Der er basis for lige at få sendt Bjelland en sms her efter. Så vi rykker lidt ned, rykker mig ned igen. Det vil blive en vane. Og så kommer du ind på en del 7. plads sammen med Ossi Akardas fra AGF. Tillykke med det. Jo, men tusind tak. Hvad siger du til? Ja, tilfreds. Jeg havde sat mig som mål at komme over Bjelland. Ja. Og specielt også over 100, så det er fint tilfreds. Så det gik godt. Og Tyge, kan man... Han er svær at bokse med, ikke? Ja, han er... Han er et pragtigt eksemplar i sparkehastighed. Ja. Andreas, tiden den er ved at løbe ud for os, men du skal have tusind tak, fordi du kom. Det har været en stor fornøjelse at snakke med dig, som altid. Fedt at høre om dine støvler og se dine medaljer og så videre. Og så skal du have rigtig meget held og lykke fremover. Jo, tusind tak. Det her, det var, hvad Andreas og jeg vi havde til dig for i dag. Vi har set Andreas sparke sig ind på en del 7. plads på vores sparkehastighedsliste, og så har vi også hørt lidt om, hvem han egentlig er som fodboldspiller. Hvis du godt kunne tænke dig at sende en hilsen til Andreas, eller kommentere på hans præstationer, blandt andet på FIFA eller på Stolpestein, måske, så kan du meget gerne smide en kommentar i boksen lige her under billedet. Det her, det var alt på programmet for mig for i dag, men vi ses lige snart igen her, hvor det sker, i Unisports WebTV. Hej så længe. Bjelland.